Godmorgen og god bededag. Jeg hører til dem, der altid har haft konfirmation i dag. Men i år er alle konfirmationer som bekendt blevet udskudt. De bliver ikke her i det blomstrende og grønne forår, konfirmanderne sendes ud i den store verden. Det bliver først til august og september. I stedet er der nu mulighed for at koncentrere sig om det bededag handler om, nemlig bøn. Den første læsning, vi skulle have hørt ved dagens gudstjeneste, og som jeg vil holde mig til i dag, kommer fra Salmernes bog. Davidsalme nummer 130. Den begynder nede i et dyb. Fra det dybe råber jeg til dig, Herre. Herre, hør mit råb. Lad dine ører lytte til min tryllen. Hvis du, Herre, vogtede på skyld, hvem kunne da bestå, Herre? Men hos dig er der tilgivelse, for at man skal frygte dig. Jeg håber på Herren. Min sjæl håber. Jeg venter på hans ord. Min sjæl venter på Herren mere end vægterne på morgen. End vægterne på morgen. Israel, vent på Herren. For hos Herren er der troskab. Hos ham er der altid udfrielse. Han udfrier Israel fra al dets skyld. Salme 130 er en af de helt store salmer, som eksemplarisk udtrykker, hvad bøn er. At håbe på Gud og vente på ham med samme fortrøstning, som nattevagten venter på, at det bliver morgen. Og således stole på, at Gud vil komme mig til hjælp og udfri mig af det mørke, jeg sidder i, alt det, jeg sidder fast i. Bøn er at regne med og satse på Gud. Også selvom jeg er spærret inde og befinder mig nede i et dyb. Det er der, bønnen begynder. Ikke med, at jeg løfter mig op i en forbedret udgave af mig selv op imod Gud, men med, at jeg kravler helt derned, hvor jeg ser mig selv og mit liv, som det faktisk er. I bønnen bevæger jeg mig i første omgang nedad. Ned til det, jeg her i lyset ikke vil være ved. Ned til det udsatte, skrøbelige og mit ikke altid så sympatiske jeg. Fra det dybe råber jeg til dig, Herre. Eller på latin, de profundis. Indledningsordene i salmen, som er blevet udtrykt for det, der i musik, digtning, bøn, kommer helt nede fra menneskelivets afgrunde og eksistensens dyb. Dernede nærmer jeg mig Gud. Hvordan? Det fortælles fra før den tid, hvor man havde maskiner til den slags, at de gamle brøndgravere erfarede noget sært. Nemlig at jo dybere de gravede sig ned, desto klarere så de himlen over sig. Til med spejlede himlen stjerner sig i vandspejlet på brøndens bund. Og brøndgraveren befandt sig på en måde helt nede i dybet og oppe i Guds himmel på samme tid. På samme måde er det også i bønnen. Jo længere du formår at grave dig ned igennem de mange lag, helt ned i sjælens dyb, jo mere bevidst bliver du om din afmagt og afhængighed af Gud. Men du ved, at lyset fra hans himmel, nåden, som vælver sig over dig, når dig helt nede i det mørke dyb. I afgrunden skal du møde Gud. I afstanden mærke en nærhed. I din hjælpeløshed udfrier Gud dig af din nød.
Det er den ene bevægelse i bønnen, den vertikale, men der er også en horisontal, en bevægelse fra dig til de andre. Men på samme måde, som du må grave dig nedad for at komme op, må du gå ind i dig selv for at nå længere ud. Bøn er jo i sig selv en indadvendt aktivitet, men det betyder ikke, at det kun handler om dig. Tværtimod, i bønnen slipper du alt det, der binder dig lige nu. Din forfængelighed og selvoptagethed, alle de projekter og gøremål, som fylder din dag, det sociale liv. I bønnen er du alene med din Gud, som det skrøbelige og uperfekte menneske, du er. Samtidig med, at du ved, at sådan er Gud dig for enhver anden end dig. Ja, du er egentlig ikke noget særligt, for du er som de andre, der kæmper med livet og dets problemer, ligesom du. Sådan kan bøn give os en ny bevidsthed om, at vi er forbundet med hinanden. At vi som mennesker hører sammen, uanset hvor forskellige vores liv tager sig ud. Derfor beder vi ikke kun for os selv, men også og måske først og fremmest for dem, vi ikke kan se og nå lige nu. Bøn er på den måde et kald til medleven og broderskab. Og vi kan i bønnen opleve at finde vej ind til en ny sensibilitet, en ny følsomhed og et stærkere nærvær i forhold til den verden, vi lever i. Bevægelsen indad fører mig ud af mig selv, ud til de andre, ud i den lidende og forrådede verden, som måske har glemt, at den er Guds. Sådan går der i bønnen en bevægelse fra oven, ned i dybet, fra Gud til dig, fremkaldt af din henvendelse eller dit råb, og en bevægelse fra dig ud i den verden, du er omgivet af. To bevægelser, en vertikal og en horisontal, der krydser hinanden og danner et kors. Korset på Golgata viser netop, at Gud er i det allerdybeste, også i døden og i ensomheden og fortvivlelsen, når vi ikke mere kan finde Gud, og vi som Kristus må spørge min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og samtidig er korset det stærkeste tegn på en alt omfattende solidaritet. På korset gør Kristus sig til ét med alt liv, med hele den lidende menneskehed. Her er en kærlighed, som tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. En kærlighed, som aldrig hører op. Og det er den kærlighed, vi i bønnen åbner os for og forbinder os med. Bededag viser altså vej ind til kernen i kristendommen, til korset og den medlidende og medlevende kærlighed i Kristus. Men den medlevende sensibilitet og omverdens opmærksomhed kan også formuleres uden at Kristus og Gud tydeligt nævnes. Og men Kristus er til stede som en skjult forudsætning og realitet. Det sker i de meget fine formuleringer i Helle S. Søtrups digte og bønner. Lad os derfor bede med ord og formuleringer fra hendes digte. Jeg beder for de bønfaldende. Jeg beder for dem, der fejler noget alvorligt, og for dem, der er bange for, at de gør. Jeg beder for dem, for hvem en uro har smået sig ind under tanken, under søvnen, under livet, og for dem, for hvem alt gøren i verden er blevet til en venten i verden. Jeg beder for dem, der prøver at være mere ukuelige. Jeg beder for de knæfaldende. Jeg beder for dem, der beder så mildeligt for, at der kunne vise sig at være en virkelighed
bag et meget spinkelt håb. Jeg beder for dem, der ikke er lys i mere, dem uden længsels erindring og kraft. Jeg beder for dem, der bor i et lukket rum, alene, fortumlede og stumme. Jeg beder for dem, der har fortrudt. Jeg beder for dem, der aldrig får det sagt. Jeg beder for dem, der bærer dødt i hjertet og slår rod i sorgen. Jeg beder for dem, der næsten ikke findes mere. Jeg beder for dem, der lever et lille liv. Jeg beder for dem, der håber, det går. Jeg beder for alle undgængere. Jeg beder for dem, ingen bryder sig om, og for dem, der samler på fortræd. Jeg beder for dem, der står mellem fortidens forlis og frygten for flere katastrofer. Jeg beder for dig, som ligger vågen om natten, og som ikke kan få nogen fortælling til at passe. Jeg beder for dem, der af frygt for skyggerne har slukket for lyset. Amen. Hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med jer alle. Amen. I vil nu kunne høre og synge med på nummer 312 i den danske salmebog, Sandhedstolk og taler. En salme, som er optaget ved en gudstjeneste i Trinitatis Kirke. Endvidere vil I på hjemmesiden kunne klikke ind på en De Profundis-sats fra det dybe af P.E. Lange Møller. Sunget af Trinitatis Kantori, her dirigeret af Per Enevold. Og I vil ligeledes kunne høre vores organist, Søren Christian Vestergaard, spille den meget smukke orgelkoral af Johann Sebastian Bach, Erbarm dich mein, o Herre, Gott. Der er link på hjemmesiden.